Del 2. 7 korte tekster. 1. Hvor mange kvadratmeter er Lisas stue? Det samlede areal af Lisas nye lejlighed er 160 kvadratmeter. Soveværelset og badeværelset støder op og fylder 60 kvadratmeter, mens stuen sammen med køkkenet fylder de resterende 100 kvadratmeter. Selvom hun synes det ikke er så stort, anser hun 100 kvadratmeter til stue og køkken for at være ret godt. Lyt igen. Det samlede areal af Lisas nye lejlighed er 160 kvadratmeter. Soveværelset og badeværelset støder op og fylder 60 kvadratmeter, mens stuen sammen med køkkenet fylder de resterende 100 kvadratmeter. Selvom hun synes det ikke er så stort, anser hun 100 kvadratmeter til stue og køkken for at være ret godt. Hvor mange kvadratmeter er Lisas stue? A, B eller C? To. Hvad betaler Simon for sin nye jakke? Simon er i byen for at købe en ny jakke. Han ser på en jakke til 899 kroner. Han synes, den er lidt for dyr. Han prøver også en jakke til 599 kroner. Den sidder ikke så godt, så han køber alligevel den dyre jakke. Lyt igen. Simon er i byen for at købe en ny jakke. Han ser på en jakke til 899 kroner. Han synes, den er lidt for dyr. Han prøver også en jakke til 599 kroner. Den sidder ikke så godt, så han køber alligevel den dyre jakke. Hvad betaler Simon for sin nye jakke? A, B eller C? Tre. Hvad er værkstedets telefonnummer? Lukas har brug for at konsultere noget om reparationen af sin cykel. Hans tjek din service kvittering, som viser 2 tal. Den ene er til salgsafdelingen, men den han skal bruge er til værkstedet, som er 87 65 43 21. Lyt igen. Lukas har brug for at konsultere noget om reparationen af sin cykel. Hans tjek din service kvittering, som viser 2 tal. Den ene er til salgsafdelingen, men den han skal bruge er til værkstedet, som er 87 65 43 21. Hvad er værkstedets telefonnummer? A, B eller C? 4. Hvornår blev Tina født? Tina blev født i 1980. Hun fejrede for nylig sin 45-års fødselsdag med venner og familie. Lyt igen. Tina blev født i 1980. Hun fejrede for nylig sin 45-års fødselsdag med venner og familie. Hvornår blev Tina født? A, B eller C? 5. Hvordan bliver vejret på søndag? Lørdag ser det ud til at blive en overskyet dag med masser af tåge, men vi får en temperatur på 12 grader. Det bliver bedre på søndag, der vil være skarpt solskin, dog lidt blæsende og en temperatur på 10 grader. Lyt igen. Lørdag ser det ud til at blive en overskyet dag med masser af tåge, men vi får en temperatur på 12 grader. Det bliver bedre på søndag, der vil være skarpt solskin, dog lidt blæsende og en temperatur på 10 grader. Hvordan bliver vejret på søndag? A, B eller C?
6. Hvor har Emma ondt? Emma er hos lægen. Hun sidder i venteværelset og venter. Hun ser træt og dårlig ud, for hun har sovet dårligt hele natten. Hun har meget ondt i benet, så hun håber, at lægen kan give hende noget smertestillende medicin. Lyt igen. Emma er hos lægen. Hun sidder i venteværelset og venter. Hun ser træt og dårlig ud, for hun har sovet dårligt hele natten. Hun har meget ondt i benet, så hun håber, at lægen kan give hende noget smertestillende medicin. Hvor har Emma ondt? A, B eller C? 7. Hvor mange kilometer løber Emil? Emil er 25 år. Han elsker at løbe lange distancer. Hver morgen løber han 20 kilometer. Det hjælper ham med at holde sig i form og få ro i sindet. Lyt igen. Emil er 25 år. Han elsker at løbe lange distancer. Hver morgen løber han 20 kilometer. Det hjælper ham med at holde sig i form og få ro i sindet. Hvor mange kilometer løber Emil? A, B eller C?